Hej med jer, og velkommen herinde for i mit køkken. I dag der vil jeg vise, hvordan at jeg laver croque monsieur og croque madame. Forskellen på de to, det er egentlig, at der er spejlæg på croque madame, og det er der ikke på croque monsieur, og ellers er fremgangsmåden fuldstændig den samme. Det her, det er jo faktisk sådan en fransk toast, kan man godt kalde det, som man får på bistroer og på caféer i Frankrig, og som smager helt vildt vidunderligt, når der er sådan, at den lige bliver kælet lidt for at lave rigtigt. Og jeg viser lige, hvad der er, jeg putter ind. Jeg bruger 2 dl mælk, så bruger jeg 100 g gruyère-ost. Man kan sagtens bruge emmentaler-ost, eller man kan bruge en god mellemlagret ost, alt efter hvad man lige har i køleskabet, så bruger man bare det. Det bliver også rigtig, rigtig lækkert. Så bruger jeg lidt salt. Jeg bruger 1 spiseskefuld smør, 1 spiseskefuld hvedemel, 1 spiseskefuld dijonsenap. Jeg bruger lidt revet muskatnød, og så bruger noget god skinke, lidt skiver tomat, og så har jeg bagt et rigtig lækkert grydebrød. Det kan godt betale sig at bruge et rigtig godt brød til dem her, fordi så bliver de sådan lige ekstra luksuriøse og ekstra lækre. Men et godt grydebrød, der finder I opskriften inde på min blog også. Og det er til croque monsieur og til croque madame. Og hvis man så gerne vil have croque madame, så bruger man også 2 æg, som man laver til spejlæg, og så smager til med peber. Og det er sådan set det, og nu vil jeg vise jer, hvordan at jeg laver. Jeg starter med at putte smør ned i gryden og smelter det. Så pisker jeg hvedemel ned i gryden også. Og pisker smør og hvedemel godt sammen. Og så putter jeg mælk i og laver det til en god sovs uden klumper. Og når det hele det er mixet til sådan en rigtig god sovs, så giver det lige sådan et godt opkog. Fordi det gør, at den her fornemmelse af sådan en melsmag, den forsvinder i sovsen her. Så jeg koger den lidt hurtigt op. Og når den er kogt, så smager den til med dijonsenap. Jeg kan godt lide, den smager godt af sennep, men det er jo selvfølgelig smag og behag. Og så tager jeg halvdelen af osten og putter ned i, så det bliver sådan en rigtig lækker ostesovs. Og så lidt salt og lidt revet muskatnød. Og en lille smule peber. Og så pisker jeg bare det godt sammen, så at alt osten den smelter, og det her det bliver sådan en rigtig lækker, smagfuld ostesovs. Prøv lige at se den her sovs, den simpelthen så lækker. Den dufter helt fantastisk. Den her gruyèreost, den har sådan en rigtig lækker nøddesmag, som bare bliver helt vildt fantastisk i de her croque madame og croque monsieur. Det smager så godt. Så nu sætter jeg lidt den her væk fra varmen, og så tager jeg min bageplade frem. Og så gør jeg klar til at anrette de her toasts her. Så jeg kommer sådan en, det er nogle gode store skiver, så det her. Så det er faktisk lidt, hvad der svarer til en opskrift på 4 personer. Men ellers så kan man bare lige dele dem over bagefter, men det er altså nogle gode store størrelser her. Så kommer jeg en skive skinke på hver af de her brød. Sammen med noget tomat. Og så fordeler jeg lige lidt ostesovs hen over de her toast her. Så sætter jeg den anden skive ovenpå. Og lidt mere af det her. Som jeg sådan lige sådan smører med hen over her. Og så drysser jeg med resten af osten ovenpå. Nu er de her klar til at komme i ovnen, og de ser jo bare fantastisk ud. Det er virkelig forventningens glæde, vi har med at gøre her. Jeg bager dem ved 200 grader i 12-15 minutter, og så er de jo simpelthen bare så lækre. Jeg viser lige, hvordan de ser ud, når de er færdige. Prøv lige at se, hvor fantastisk lækre de her de ser ud. Nu tager jeg dem lige op på skærebrættet her, så skal jeg få en over, og alt det her lækre osten i, det smelter jo bare ud, og det er helt vildt lækkert. Jeg anretter den på en tallerken her, og så kommer jeg spejlæg henover, og nu er den her klar til at blive serveret, og smager helt vildt godt. Jeg serverer den med sådan en helt enkelt grøn salat sammen med, som jeg synes, der er rigtig, rigtig dejligt, giver sådan lidt let fornemmelse. Der har jeg bare lige lavet sådan en helt enkelt vinaigrette til, hvor der bare er lidt olivenolie, lidt sennep, lidt honning og lidt æbleeddike, og så hælder jeg den hen over inden servering. Og ja, jeg vil bare ønske jer rigtig god fornøjelse med at lave den. Jeg håber, at I har lyst til at prøve den af,
Opskriften på den her finder I selvfølgelig inde på min blog, hvor der både er opskrift på croque monsieur, croque madame og rigtig mange andre dejlige opskrifter. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig, rigtig dejlig dag. Hej hej!